Mennesket har bosat sig nær kysten gennem generationer. Og vores virke har medført, at vi ikke altid finder det hensigtsmæssigt eller kan tillade en naturlig udvikling af kysten. De danske kyster er under konstant påvirkning af bølger og strøm fra havet. For at beskytte menneskeskabte værdier mod erosion og oversvømmelse, har mennesket i hundredvis af år bygget forskellige former for kystbeskyttelse. Der er ikke to kyster, som er ens. Derfor er det vigtigt, at de lokale forhold omkring bølger, vind, sandtransport, vanddybde med videre tages med i projekteringen af et kystbeskyttelsesanlæg. Dermed opnås den bedst mulige effekt, og negative følgevirkninger minimeres. Mennesket har bygget diger i hundredvis af år, men de første høfder til beskyttelse af kysten kan dateres til 1875, hvor høfde 1 blev anlagt ved Borgbjerg på den jyske vestkyst. En høfde er typisk bygget op af en kerne af beton, sten eller sand, med et dæklag af sten eller betonblokke. Høfder kan etableres enkeltvis eller i grupper. Ved etablering af høftegrupper anbefales en gradvis reduktion af de sidste høfters længde. Det bevirker en bedre fordeling af sand imellem høfterne og mindsker de skadelige virkninger nedstrøms. Formålet med høfterne det er at virke som en slags fangarme, der fanger noget af den langsgående sandtransport og dermed skaber bredere strande og reducerer kysttilbagerykningen. En høfte anlægges vinkelret på kysten. Høfter sørger for at fange noget af den langsgående sandtransport, som er generet af bølger og lokale strømninger. Derved opbygges kysten på vindsiden af høften, men der sker forøget erosion i læsiden. Over lang tid vil der fortsat ske erosion af kysten på begge sider af høften. Når man bygger høfter, er det for at bremse noget af den sandvandring, der kommer ned langs kysten. Der vil dog stadigvæk være et sandtab på den ene side af høften, og under storm vil der være sandtab på begge sider af høften. Derfor så er man nødt til at sandfodre på begge sider af høften for at genetablere kystlinjen. Vi anbefaler sjældent, at man nyetablerer høfter, fordi det har nogle negative konsekvenser. Men derimod, hvis man supplerer med sandfodring, så undgår man, at havet spiser på den ene side. Naturen er i bevægelse. Bølger og strøm flytter sand, og vores kyststrækninger er derfor under konstant forandring. Kystdirektoratet arbejder med at analysere Danmarks kyster og sikre den faglige viden om kysternes dynamik til brug ved kystbeskyttelse eller andre anlæg. Kystbeskyttelse skal udføres, så den belaster kysten mindst muligt, og gevinsten skal ud fra en helhedsbetragtning gerne overstige omkostningerne.